hvis jeg siger til Emma, slap af, så kan hun blive... Ja, pisse sur. Og så siger jeg til dig... Ja, hvis Emma er rigtig, rigtig sur på mig og sådan noget, ikke? Så siger jeg, og hun råber sådan noget. Så siger jeg, slap af. Ja, du gør sådan noget, slap af. Og så bliver hun mega sur igen. Så siger jeg til dig, du skal ikke sige slap af til mig, du skal selv slappe af, og så bliver du også sur. Og så starter det. Bitch fight. Hvor der godt kan komme nogle lidt grimme ting ud af munden fra begge sider. Det er rigtigt nok. Onde ting, Sianne. Onde, onde ting. Onde ting, Emma. Onde, onde. Jeg siger ikke noget særlig meget ondt. Vi kan sige, at Dan Sianne siger mod mig, at jeg er tyk. Jeg siger ikke, hun er tyk direkte. Jo, du sidder sådan, ah, min tynde mave. Og så har du også sagt sådan til mig, jeg er sådan her, og du er sådan her. Så sidder du sådan her, ah. Nej, for se. Og dit går snikker, snikker, snak. Snikker, snikker, snak. Og ved du, hvad der kunne være fedt lige nu? Hvad? Gå ned og blande slik. Har du nogle penge? Så kan det lade sig gøre. Har du ikke, så kan det ikke. Jeg har faktisk en tier. Så mangler vi 8 kroner til en dime. Men jeg er på slankekur, så det kan jeg ikke lade sig gøre. Hvorfor er du på slankekur? Fordi jeg ikke har lyst til at blive sådan en tyk pige. Som mig? Nej. Du er ikke en tyk pige. Jeg har bare ikke lyst til at være en tyk pige. Nå, så hvis jeg havde taget mig på dig ned, så ville du ikke spise noget. Ja, okay. Som jeg siger nogle gange andre gange, hvor der er slik, så kan der godt blive undtagelser. For eksempel i dag. Ja, for eksempel i dag.